Vi har undersøgt Rudkøbing, en lille by på Langeland. Formålet med vores projekt er at finde ud af, hvordan lokalområdet ser ud, og hvordan det præger de mennesker, der bor her. Rudkøbing har omkring 4.500 indbyggere. Byen er præget af små butikker, havnen og gamle huse, men også af fællesskab og lokale aktiviteter. Samtidig er der forskel i uddannelse, baggrund og interesser blandt borgerne. Vi har interviewet 3 personer. Vi har spurgt dem ind til deres karrierevalg og deres forældres. Begge mine forældre er ufaglærte, men har begge haft forskellige ufaglærte fra arbejde, ikke? Mor som mejerist og far på savværk. Jeg er ufaglært, men har beskæftiget mig meget med jernbane og tømmerarbejde og montagearbejde også. Min far, han var født i 1900, det er jo længe siden. Hans far kom fra Esbjerg, hvor de havde meget med skibsfart at gøre. Så min far blev sendt først til Bremen, og så til Hamburg, og så til London, og så til Barcelona, for at blive uddannet inden om skibsfart. Så blev han konsul i Valencia, altså det vil sige den danske repræsentant, for dengang var der meget mere skibsfart end det. Min mor nåede vist ikke mere end at blive pakkedame hos Magasin. Jeg gik jo ud af gymnasiet, så jeg tænkte, at jeg kan gå på universitetet. Ja. Så det gjorde jeg som etnolog, eller antropologi. Min far er død for 10 år siden, men han lavede lidt forskellige jobs, men blev til sidst i en sen alder faktisk uddannet sagsbehandler og arbejdede for børn og unge. Det betød meget for ham at skulle gøre en indsats for børn og unge, som havde det svært. Så det er hans uddannelse. Min mor har arbejdet som dagplejemor i rigtig mange år og tog en social sundhedshjælperuddannelse i en sen alder også og arbejdet på som udkørende, social sundhedshjælper hos de ældre. Yes. Jeg har 3 uddannelser. Ja. Jeg er uddannet butiksassistent og har været i en tøjforretning for unge mennesker. Så er jeg uddannet social- og sundhedshjælper og har arbejdet på et demensplejecenter i rigtig mange år. Og så er jeg uddannet social- sundhedsassistent og arbejder lige nu som hjemmevejleder i Langeland Kommune og har gjort de sidste 11 år. Og jeg arbejder også som vikar i psykiatrien i Svendborg. Og vi har spurgt ind til, hvad de kan lide at lave i deres fritid. Træning, lytte til musik, familie og venner, planter. Jeg kan godt lide at hækle og strikke og gå til banko og spise god mad og tage på oplevelser og gode film, serier, bare hygge mig. Og hvor de får deres nyheder fra. Jeg ser ikke særlig meget tv-avis eller... Jeg prøver ChatGPT og så Google. De her 4 korte spørgsmål fortæller faktisk meget mere om de forskellige personer, end man lige tror. Hvis man skal kigge på de 3 kapitaler. Den første person har begrænset økonomisk og kulturel kapital, men en høj social kapital gennem familie og venner. Den anden person har meget økonomisk og kulturel kapital via uddannelse og selvstændighed. Den tredje person har mellemhøj kulturel kapital gennem sin uddannelse og en stærk social kapital gennem fællesskaber. Hvis vi kigger på habitus, har alle 3 personers valg og interesse en sammenhæng med den baggrund, de vokser op i. Habitus viser, hvordan man bærer sin historie i kroppen og handler på måder, der virker naturlige i ens sociale miljø. Hvis vi kigger på den sociale arv og mobilitet, har den første person et klart eksempel på social arv. Han følger samme spor som forældrene i at være ufaglært. Den anden person viser mere mobilitet, fordi hun har bevæget sig fra en middelklassebaggrund til en position med mere kapital. Den tredje person ligger midt imellem, hvor hun har videreført nogle af forældrenes mønstre, men også selv taget flere uddannelser. Hvis vi kigger på værdier og normer, har det en rigtig stor indflydelse. I Rudkøbing er der nemlig fyldt med tradition og traditionelle værdier. For eksempel fællesskab, familie og foreninger. Normerne handler om at deltage i lokalsamfundet. Det er også derfor, vi kan se, at den første person, det giver altså mening, at den første person elsker at bruge sin fritid på familier og venner, og at den tredje person elsker at gå til banko
og derved være en del af lokalsamfundet, da det er en klassisk norm og en værdi, som mange har, netop på Langeland. Den viden, vi har fået omkring den, kan vi også bruge til at lægge ind i Minerva-modellen. Den første person vil for eksempel ligge i et rosa til violet felt, hvor at traditioner og familie er vigtigt. Person nummer 2 vil ligge i det blå felt. Hun har vægt på økonomi, arbejde, succes og selvstændighed. Person nummer 3 vil ligge i et violet til rosa felt. Det er altså vigtigt med traditioner, tryghed og sociale netværk, samt med fællesskab og hygge. Kvantitative modeller viser, at befolkningen på Langeland oftest er ældre, og som er personer, der vægter familie og traditioner. Og hvis man kigger på det økonomiske aspekt, vil man kunne se, at vi her på Langeland tjener stort set lige meget, men at vi dog ligger i den lave ende af indtægt. Men hvad synes dem, vi har interviewet om ulighed? Vi er jo generelt ret heldigt stillet sådan, i forhold til, at vi har det system, vi nu har. Så jeg ved ikke sådan, om der er den store ulighed på den front. Alle er jo berettet til folkeskolegang herhjemme, ikke? Og gratis uddannelse. Så der er alle jo lige stillet. Men altså, så er der jo så uligheder på så mange andre måder. Uligheder mellem kønnene og lønninger og ja. Masser af andre eksempler. Ja, jeg synes stadigvæk, man kan mærke, at der er ulighed i forhold til lønninger. Jeg synes, at man ser, at mænd og kvinder med samme uddannelsesbaggrund, at de er stadigvæk ulige i løn. Altså mænd får mere løn end kvinder. Og det synes jeg ikke er fair, fordi vi er i 2025 nu, og man kan mærke, at der stadigvæk er en forskel, ligesom i gamle dage. Det gør noget ved mig, synes jeg. Så